Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Stil dine spørgsmål på Facebook, Twitter eller sms. Velkommen til. Velkommen til Spørg Direkte. Jeg hedder Christian Pohl. Jeg er medlem af Folketinget for Alternativet. Og jeg er ordfører for alt det grønne. Så jeg arbejder for den grønne omstilling, for klima, natur og miljø og et bedre landbrug i Danmark. Jeg er spændt på, hvad I har af spørgsmål til mig. Så bare fyr løs. Ja, og Thomas, han spørger, hvordan bliver man CO2-neutral i hverdagen? Uha. Altså, det er jo et spørgsmål med rigtig mange aspekter, fordi i vores hverdag, der laver vi rigtig mange ting, som belaster klimaet og altså har en CO2-udledning. Så hvis man for eksempel kan skifte sin kørsel i bil ud med cykelture eller med offentlig transport, så får man en meget lavere CO2-udledning. Hvis man skifter sit kødforbrug ud med mange flere grøntsager, skruer voldsomt ned for sit kødforbrug, så vil man også kunne få en meget lavere klimabelastning. Det kan også være noget med, hvordan man varmer sit hus op. Hvis man kan skifte fra oliefyr eller naturgas til en varmepumpe, så vil der være en del ting at hente her. Men det er ret svært at komme helt ned og blive CO2-neutral. Og man kan gøre det, at når man har gjort nogle store ting, som for eksempel noget af det, jeg har nævnt, jamen så kan man så kompensere resten. Og det er sådan lidt en teoretisk skrivebordsøvelse, man laver der, men man betaler en slags overpris for nogle kvoter, som man så kan bruge til at kompensere den klimabelastning, man trods alt har, selvom man har skruet ned på sit forbrug. Så det er sådan, sådan man kan arbejde med det emne i hvert fald. Så har jeg fået en sms, hvor der står, kunne man forestille sig et samarbejde mellem Blå Blok og Alternativet? Altså jeg vil sige, jeg arbejder jævnligt sammen med Blå Blok. Da jeg kom ind i Folketinget i 2015, der var et af de første beslutningsforslag, jeg stillede. Det var faktisk sammen med Liberal Alliance. Og det handlede om at lave et mere åbent marked for vindmøller. Sådan at når man udbød de store vindmølleopgaver, så skulle alle kunne have lov til at byde med på de opgaver. Så jeg har fint samarbejde med mange af dem, der er i Blå Blok. Så spørger Naja her. Jeg er i tvivl. Er vores landbrug grønnere eller ikke grønnere end andre EU-lande? Ja, det kan jeg godt forstå, at du er i tvivl om. Fordi noget af det, vi er førende med i Danmark, det er jo, hvor meget økologi vi producerer. Og der er det jo sådan, at vi producerer, vi har cirka 7-8 op mod 10% økologi, både i hvor stor en del af landbruget, der drives økologisk, og hvor stor en andel af produkter, vi har. Og det gør os grønnere end de fleste andre lande. Men vi har på den anden side også et landbrug, der fylder rigtig meget i Danmark, som belaster vores natur, og vi har en ret skrøbelig natur, og vi har drikkevandet, som vi får fra vores grundvand, der også bliver påvirket af i hvert fald det landbrug, hvor man bruger sprøjtegifte. Så derfor er landbruget noget af det, der presser vores natur og vores drikkevand allermest i Danmark. Og det er derfor, vi har en vision om, at vi skal have lagt hele Danmark om til økologisk produktion, så vi kommer af med sprøjtegiftene. Vi skal have produceret langt mindre kød, fordi det er det, der har den høje klimabelastning. Og der ved jeg ikke, hvordan vi ligger i forhold til andre lande. Vi har i hvert fald en meget høj svineproduktion, en meget høj kødproduktion. Og den bliver vi nødt til at skære ned til et langt lavere niveau. Så er der en sms her. Går Alternativet ind for at fjerne afgiften på elbiler som Tesla? Og det gør vi, ja. Vores forslag er, at man fjerner afgiften indtil vi har rigtig mange elbiler i Danmark. Man kan gøre det, at man sætter et mål og siger, afgiften bør helt fjernes indtil vi er op på 50.000 elbiler. Og så mødes man og finder ud af,
Hvor langt er teknologien kommet? Hvor meget er det udbredt, at man nu køber elbiler? Og hvis det virkelig kører derudad, og elbilerne er faldet i pris, så kan man der godt begynde at fase noget af afgiften ind. Men hvis det ikke er tilfældet endnu, jamen så skal man måske vente til, der er kommet 70.000 eller 80.000 eller 100.000 elbiler, før man begynder at fase en afgift ind. Så ja, vi vil gerne fjerne afgiften på alle elbiler, indtil vi virkelig er oppe i høj gear med omstillingen fra benzin- og dieselbiler til elbiler. Så er der Marie. Du spørger, hvad mener du om regeringens fremtid? Skal de nedlægges, eller skal de bestå? Nej, regeringens. Hvad mener du om regionernes fremtid? Skal de nedlægges, eller skal de bestå? Vi mener, at en vigtig ting i vores demokrati, det er det lokale demokrati, og vi mener, at regionerne har en vigtig rolle i dag, som for eksempel, at de jo tager sig af sygehusene, men de tager sig for eksempel også af jordforurening. Og en af de ting, som jeg godt kunne tænke mig, at man lagde ud i regionerne, det var en større kontrol med miljø. Og det kommer sig af, at går man tilbage til før 2006, jamen så havde vi jo også amter i Danmark. Og amterne var rigtig gode til at lave kontrol af virksomheders miljøbelastning, fordi de var lige lidt længere væk fra kommunerne. Det vil sige, der var ikke den her sammenblanding af interesser, som der kan være i en kommune, hvor man gerne vil have flere arbejdspladser og bibeholde arbejdspladser, men man vil også gerne passe på sit miljø. Men ofte er det sådan, at det vil være arbejdspladserne, der vinder, og man ikke passer helt så godt på miljøet. Derfor kunne vi godt tænke os faktisk, at den opgave med at passe på miljøet, den lige bliver rykket lidt væk fra kommunerne, sådan at de kan holde øje med i regionerne, hvilke regler, der så skal overholdes hos virksomhederne, og få det gjort ordentligt og konsekvent. Så er der Daniel. Daniel spørger, hvor meget kød spiser du, hvis du spiser kød? Jeg blev selv vegetar for, hvad blev det, snart 3 år siden, tror jeg faktisk det er. Og det blev jeg både fordi, at jeg faktisk fandt ud af, at jeg har det bedre med at ikke at spise kød. Altså min fordøjelse fungerer bedre. Men også fordi, at det jo selvfølgelig har en høj klimabelastning, når man spiser især rødt kød. Og derfor så i dag, der spiser jeg faktisk ikke kød. Jeg vil så dog sige, at nu er jeg jo meget ude som folketingspolitiker, så bliver man ofte inviteret ud, og det er ikke altid, at der er tænkt på, at jeg er vegetar. Og så spiser jeg nogle gange lidt kød. Men jeg laver ikke kød i det daglige, det gør min familie heller ikke. Min kone er også vegetar. Og vi lever altså vegetarisk. Så det bliver til meget lidt kød for mit vedkommende. Så har vi Maiken. Hvorfor taler I aldrig om kernekraft som en mulighed? Ja, det er meget sket, fordi jeg får altså tit det her spørgsmål om atomkraft eller kernekraft. Er det ikke bare vejen frem? Og man kunne godt sige, ja, hvis nu vi gik 20-30 år tilbage, hvor vi jo havde sådan opgøret med kernekraften, atomkraften i Danmark, så kunne man godt argumentere for, at det måske havde været smart at have taget valget i retning af atomkraft dengang. Men, jamen altså, hvorfor? Jamen det er fordi, atomkraft har jo ikke nogen CO2-udledning. Og hvis vi går 30-40 år tilbage, så vidste man ikke super meget om klimaet endnu. Det var i hvert fald ikke almindelig kendt viden, at klimaet kunne blive så stor en krise, som det er i dag. Så set i bagspejlet kunne atomkraft dengang måske godt have gjort klimakrisen mindre. Men vi kan også godt se, at det er udbredt i dag over store dele af verden med atomkraft, og de fleste lande går faktisk væk fra atomkraft. Og det skyldes nok især, at der har været de her store uheld. Altså vi snakker tilbage til Tjernobyl, men vi snakker også nogle nyere uheld, det her der skete i Japan dengang, der var
tsunami. Og jeg tror simpelthen, at atomkraft på den måde er en død sild. Og samtidig vil jeg sige, i dag er vi nået så langt med de vedvarende energiteknologier, at det vil være fuldstændig åndssvagt at begynde at gå efter atomkraft. I hvert fald i Danmark, i Norden, i Europa, vil jeg sige, der skal vi væk fra alt fossil energi, væk fra atomkraft og over på vedvarende energi. Fordi det kan rent teknologisk sagtens lade sig gøre i dag. Det er et vedvarende energisystem, vi er ved at bygge i Danmark, og vi er faktisk kommet forholdsvis langt. Og alle investeringer lige nu, de bør gå i retning af vedvarende energi. Det vil sige, det er vindmøller, det er solceller, det er solvarme, det er det, der hedder geotermi, hvor man henter varmt vand op fra undergrunden og varmer husene op på den måde. Det kan også være bølgeenergi, lykkes snart, og der er en række andre teknologier, som tilsammen kan give os det her vedvarende energisystem. Så spørger Peter, hvad mener I om at fjerne moms på frugt og grønt? Og der er det jo sådan, at vi har faktisk på for et par år siden, tror jeg, foreslået, at vi vil halvere momsen på frugt og grønt. Og hvorfor vil vi det? Jamen det er jo simpelthen, fordi frugt og grønt er nogle af de fødevarer, som har den allerlaveste klimabelastning. Og samtidig er de sunde, så det vil sige, at vi kan slå flere fluer med et smæk. Vi kan nedsætte klimabelastningen, og vi kan få sundere mad, hvis vi dæmper kødforbruget og til gengæld får et større forbrug af frugt og grønt. Så det er en rigtig god idé at fjerne momsen på frugt og grønt. Det eneste problem er så, at EU-kommissionen og reglerne i EU, det der hedder momsdirektivet, gør, at man kan nok ikke helt fjerne momsen. Så det vi er endt med at foreslå, det er, at vi halverer momsen, så den kommer ned på 12,5% på frugt og grønt. Så kommer der en sms her. Går du efter posten som miljøminister? Jeg skal jo sige, at jeg er jo selv meget ny i politik. Nu er Alternativet lige blevet 5 år, og jeg har været med næsten fra starten. Jeg har aldrig været i politik før, at jeg trådte ind i Alternativet. Og det gik meget stærkt. Der gik omkring et års tid, fra jeg begyndte at involvere mig for alvor, til jeg pludselig var i Folketinget. Og jeg synes, Folketinget er et fantastisk sted at være. Og jeg skal ikke afvise, at jeg en dag også kunne blive miljøminister. Men det er ikke sådan, at jeg går med en den der drøm om, jeg vil være miljøminister. Jeg tager posten, hvis det er det, som vi synes i partiet skal være det rigtige, hvis det viser sig en dag. Det vil jeg tro, men jeg må se på det til den tid, og jeg har ikke sådan en ministerdrøm. Det er mere et spørgsmål om, at jeg vil gerne se miljøet ændre sig. Jeg vil gerne passe så meget på miljøet, som vi overhovedet kan. Jeg vil passe på klimaet. Og det har jeg arbejdet med hele mit liv. Og hvis jeg skal være miljøminister, så skal det passe med en masse andre ting, og det skal falde i hak. Men det vil være et fantastisk ansvar at få. Her kommer en sms. Kæmper Alternativet for billigere billetter til offentlig transport? Og det kan jeg jo svare ret kort på, at det gør vi. Vi har i det klimaudspil, som vi kom med lige efter regeringen kom med deres klimaudspil, der kom vi med et langt mere ambitiøst klimaudspil. Og deri, der har vi skrevet vores forslag om, at offentlig transport skal blive 30% billigere. Så det er helt klart noget, vi vil arbejde for. Og det jo igen handler om klimaet. Hvis vi kan få flere mennesker til at tage offentlig transport, så falder klimabelastningen markant. Så det er et vigtigt forslag fra os af også. Ja. Endnu en sms. I vil ikke bestemme, hvordan vi går klædt, men vi vil gerne, hvad vi spiser. Altså, I vil ikke bestemme, hvordan vi går klædt, men gerne, hvad vi spiser. Hvor går grænsen for adfærdsregulering
via lovgivning. Ja, altså, jeg har det lidt svært med ordet bestemme. Fordi når vi arbejder med afgifter, så er det jo et helt almindeligt politisk værktøj at arbejde med. Så når vi foreslår en afgift på kød på 17 kroner per kilo, jamen så er det fordi kød har en høj klimabelastning. Og det er jo sådan set ikke et virkemiddel, som vil bestemme, hvad andre skal spise. Det vil bare gøre det lidt dyrere at spise kød. Og når man så står der ved køledisken og kigger på mulighederne til dagens måltid, jamen så vil man se, at det røde oksekød er blevet noget dyrere. Og så håber jeg, at mange mennesker tænker, okay, det er lige blevet en tand dyrere, så måske skulle jeg vælge kyllingekød i dag, eller måske skulle jeg vælge en vegetarret i dag. Og det er jo det, vi gerne vil have til at ske, altså at folk tænker sig om næste gang, og så ender med at vælge noget, som har en langt lavere klimabelastning. Så det handler egentlig ikke om at bestemme. Det handler om, at vi skal vide, hvad tingene koster. Og produktionen og forbrug af kød, det har en langt højere klimabelastning, end hvad prisen egentlig afspejler i dag. Derfor lægger vi en afgift på, og så får vi et bedre billede af i kødets pris, hvad kød egentlig koster klimaet. Så spørger Benny, hvorfor er København en eksklusiv enklave forbeholdt de rige? Hvorfor skal vi, der ikke bor i København, slagtes, når vi skal parkere? Ja, det er jo sådan, at der sker urbanisering, det vil sige, at folk flytter fra land til by i de her år. Og det har der jo i virkeligheden gjort i rigtig mange år. Og en af de mekanismer, der er knyttet til urbanisering, det er jo, at det bliver dyrere at bo inde i midten af byen, fordi alle vil bo der. Det er simpelthen udbud og efterspørgsel. Så København bliver dyrere at bo i år for år, ligesom London er blevet det, og Paris er blevet det, og Berlin er blevet det, og Stockholm og alle de andre byer. Jo længere vi kommer i den proces, desto dyrere vil det blive at bo i store byerne. Så spørger Benny også, hvorfor skal vi, der ikke bor i København, slagtes, når vi skal parkere? Og det er jo fordi, en måde at dæmpe trafikken inde i byen, det er ved at gøre parkering dyr. Det gør, at når folk sidder derhjemme og skal beslutte, hvordan vil de komme ind til biografen, eller hvad de nu ellers skal i byen i aften, jamen så tænker de, det kan godt være, at jeg skulle tage toget i stedet for. Fordi jeg skal ikke bare betale benzin for at køre derind, jeg skal også betale for at parkere, og så er det i virkeligheden måske billigere at tage toget. Og det er jo hele pointen med det, det er, at det skal blive dyrere at køre bil der, hvor trængselen er rigtig slem, og det skal blive billigere at tage den offentlige transport, som vi lige snakkede om i det foregående spørgsmål, især ind til byen, hvor der jo også er rigtig god dækning med offentlig transport, med busser og tog og metro. Så vi mener simpelthen, at skal du ind til byen, så skal du gøre alt, hvad du kan for at undgå den der bil. Du kan også tage din cykel. Så er der en sms. Er det kun mennesket, der er skyld i klimaforandringer? Eller er der andre faktorer? Ja, det er jo en meget sjov diskussion. Hvis man snakker med geologer, altså sådan nogen, der kigger på klodens udvikling igennem mange tusinder eller millioner år, så vil de sige, at det er gået op og ned. Men det, som er helt specielt ved temperaturstigningerne i dag, det er, at de er sket så vanvittigt hurtigt, som vi ikke har set før. Og de er sket i takt med industrialiseringen og udviklingen i vores forbrug af alle mulige ting og sager. Og det vil sige, at vi kan simpelthen følge sammenhængen mellem, hvad det er, vi går og forbruger, og hvor meget CO2 vi har udledt, hvor meget benzin og diesel vi har brugt, og så videre, så videre, så videre, og så temperaturstigningen. Og for hvert år, der går, og FN kommer med nye rapporter, så bliver vi faktisk mere og mere sikre på, at det er den sammenhæng, der især er. Så jeg er ikke i tvivl om i dag, og har faktisk ikke været det i mange år, jeg er ikke i tvivl om, at vi har klimaforandringer, og de er menneskeskabte. Det er især
vores skyld, at temperaturen stiger i de her år. Og derfor er det også vores ansvar at få det til at stoppe. Og det har vi jo faktisk skrevet under på, alle sammen, hele kloden, næsten. Næsten 200 lande i FN har skrevet under på det, der hedder Paris-aftalen i 2015, hvor vi har forpligtet os til at holde temperaturstigningen under 2 grader, allerhelst 1,5 grad, men i hvert fald ikke mere end 2 grader. Og det er noget af det, jeg kæmper for i Folketinget hver eneste dag. Det er, at vi skal gøre alt, hvad vi overhovedet kan for at holde temperaturen under 1,5 til 2 grader. Og det er fordi, det er vores egen skyld, det er vores eget ansvar. Derfor er det også vores ansvar at stoppe den her udvikling, stoppe brugen af fossile brændstoffer og komme over til et vedvarende energisystem med en meget lavere klimabelastning. Så har vi Jakob, som siger, mener I, at forsvaret bør nedlægges, eller minimeres, eller vokse? Vi har det sådan i Alternativet, at vi er selvfølgelig en del af NATO og FN, men for os handler krig om, at vi skal gøre alt, hvad vi overhovedet kan for at undgå at komme i krig. Vi skal konfliktmægle meget mere. Vi skal bruge mange flere ressourcer på med andre midler at skabe ro og stabilitet i verden. Og noget af det, som skaber stor ustabilitet i verden, det er jo uligheden. Så derfor er det også et af de områder, vi arbejder meget på, det er at skabe større lighed i verden. Både i det internationale, det europæiske samarbejde og hvordan vi agerer i Danmark. Så om vi det sted skal nedlægge forsvaret, nej, det skal vi nok ikke sådan lige forløbig, men i hvert fald skal vi fokusere meget mere på andre løsninger end de væbnede konflikter, som vi indimellem går ind i. Mia spørger, hvordan vil Alternativet stoppe den udvikling, der er kommet i form af længere tid på arbejdsmarkedet? Ja, der bliver jeg sådan lidt i tvivl om, hvad vi egentlig har af konkrete forslag på det der område. Det er sådan lidt uden for mit ordførerskabsområde. Men jeg kan sige lidt om arbejdsmarkedet. Vi har jo været ude og foreslå, at vi skal ned på 30 timers arbejdsuge. Og det gør vi jo, fordi ja, man kan sige to store ting. Den ene er, at robotterne er på vej ind for alvor. Og det betyder effektiviseringer i erhvervslivet. Hvis man gør, som lader tingene ske, som man plejer, så vil der ske det, at den effektivisering, det giver, den gevinst, den vil tilfalde aktionærerne og toppen af virksomhederne. Og medarbejderne vil fortsat blive stresset og presset til det yderste. Så vi mener, at vi skal alle sammen have del i og glæde i, at robotterne rykker ind og skaber effektivisering. Og derfor opfordrer vi arbejdsmarkedets parter til over en 10, måske 15-årig periode, at forhandles arbejdstiden længere ned. Vi har jo gjort det før. Vi har været på 45 timer, vi har arbejdet ned til 40 timer og videre ned til de 37 timer, vi er på i dag. Så det kan sagtens lade sig gøre, men det er noget, vi mener, at arbejdsmarkedets parter skal forhandle sig frem til og lade det ske i små skridt over en 10-15-årig periode. Det vil tage en masse pres af arbejdsmarkedet, det vil tage en masse pres af familierne derude, fordi vi kan bare se, at der er rigtig mange mennesker hver eneste dag, der har stresslignende symptomer. Der er rigtig mange, der går ned med stress. Der er alt for højt pres på derude. Så har jeg fået en sms her. Vil jeres forslag om dyrere kød ikke også gøre det gode økologiske kød hos slagteren dyrere? Jo, det er jo sådan, at økologi er en ting, og klima er en anden ting. Så når vi foreslår en klimaafgift på kød, så vil det selvfølgelig gælde alt kød, og i starten her foreslår vi, at det er på oksekød. Men jeg tror også, at vi skal i gang med de andre typer kød hen ad vejen. Vi skal også sikkert have klimaafgifter på ris og på mælkeprodukter og så videre, fordi det er også nogen, der har en høj klimabelastning.
Og det vil selvfølgelig også slå igennem på økologisk kød. Og sådan vil det jo være, fordi også økologisk kød har en høj klimabelastning. Det, man så kan gøre i stedet for, det er at vælge andre økologiske kødformer, som økologisk kylling, eller man kan tage økologiske grøntsager og lave en vegetarret, eller man kan bare skrue ned på kødforbruget. Altså hvis man laver en spaghetti bolognese, så lav den med halvdelen af det kød, du plejer, og så bland nogle flere grøntsager og rodfrugter i, så får du faktisk en sundere og på mange måder bedre spaghetti bolognese, som også har været billigere. Så er der en sms igen. Hvad mener I om cirkus Brexit og premierminister Mays håndtering af situationen? Og der er altså også lidt på glatis her, fordi de forhandlinger, der er lige nu, er jeg ikke sådan super meget med, følger jeg ikke super tæt. Vi er rigtig ærgerlige over Brexit. Vi synes, at det europæiske samarbejde er vejen frem, og derfor er vi generelt kede af, at briterne har taget det her skridt og har stemt for et Brexit. Hvordan forhandlingerne så egentlig går, og hvad det ender med lige nu, det er jeg nok ikke den skarpeste på at udtale mig om. Så spørger Per, hvordan forholder Alternativet sig til den voksende afstand mellem borgere og politikere? Ja, det er jo altså en af de ting, der går os meget på, og som vi faktisk har arbejdet en del med i det, der hedder vores regeringsprogram, som vi kom med her til vores sommergruppemøde i august måned, tror jeg det var. Vi mener jo, at demokratiet er i en krise på mange måder, og politikerleden er noget af det, og det skyldes rigtig mange ting. Det er nok svært at sige præcis alle de ting, som har betydning for det. Der er for eksempel den hårde tone på de sociale medier, som jeg tror har en vis betydning. Der er en betydning, der hænger sammen med, at virksomheder, især store multinationale virksomheder, har fået mere og mere magt, og at politikerne har mindre magt. Jeg tror også, at der er noget, der sådan er helt grundlæggende systemisk, der handler om, at verden er blevet så kompleks, at langt det meste af det lovarbejde, man som politiker sidder og arbejder med, det er simpelthen så teknisk og detaljeret, at det er meget svært at formidle, hvad det er, vi egentlig går og laver, og hvad det er, vi er ved at beslutte. Så det er en rigtig svær ting. Men nogle af vores forslag, de går altså på at åbne parlamentet, åbne Folketinget mere op, sørge for at give adgang til at borgere i højere grad kan følge med i, hvad der sker og deltage i processerne. Og en af vores store sejre herinde i Folketinget, det har jo været borgerforslagene, hvor vi fra starten af har foreslået, at man skulle kunne fremsætte borgerforslag. Det går ud på, at hvis man som borger i Danmark kan få 50.000 borgere samlet om et forslag, jamen så skal det behandles i Folketinget som et beslutningsforslag, selvom der ikke er nogen politikere, der egentlig havde tænkt sig at fremsætte det her forslag. Og det er en rigtig god ting, fordi det gør, at borgere jo kan tage en sag i sin egen hånd og sige, det kan godt være, at politikerne ikke gider, men nu samler jeg 50.000 borgere, og så skal det her behandles. Og så kan vi se, hvad politikerne mener om det, og hvis vi er rigtig heldige, så kan det blive stemt igennem til noget konkret politik. Det synes jeg er et stort skridt på vejen. Men der er virkelig udfordringer med demokratiet, og kompleksiteten tror jeg er en af de store hurdler, som jeg ikke har noget enkelt svar på. Så har jeg fået en sms her. Har du overvejet at gå hele vejen og blive veganer? Ja. Det kan man sige, det har jeg, og jeg har prøvet det i perioder og se, hvordan det er at leve vegansk. Ret korte perioder. Jeg kan mærke, at jeg kommer til at savne nogle ting. Jeg kan godt lide mælk i kaffen, jeg kan godt lide æg.
Jeg kan godt lide honning og smør på brødet og så videre. Så der er nogle ting, jeg vil komme til at savne. Men det er ikke sådan, at jeg vil være helt afvisende over for det. Jeg har det bare fint der, hvor jeg er nu, hvor jeg altså er vegetar og spiser ikke spiser kød. Jeg spiser en sjældent gang lidt fisk og ellers ikke andet end æg og ost og den slags ting. Men jeg drikker for eksempel ikke mælk. Jeg bruger det kun lidt i kaffen, så jeg har ikke det store indtag af mælkeprodukter heller. Så det er ikke så langt fra. Så er der en sms her. Hvordan er det at komme ind på borgen med så ungt et parti? Ja, der kan jeg jo sige, jeg har jo ikke prøvet andet. Og faktisk kunne jeg måske nok heller ikke have forestillet mig at prøve andet, fordi noget af det, jeg synes var fantastisk med Alternativet, det var ikke bare, at her er et parti, som ville give den fuld skrue på den bæredygtige omstilling, på at passe på klimaet og natur og miljø, men her var også et parti, som ville gøre det på en ny måde, altså det, vi kalder ny politisk kultur. Og det var faktisk kombinationen af de to ting, der fik mig til at kaste mig ind i det. Og det var tilfældet for os alle sammen. Man kan se, de mandater, vi har derinde, vi sidder 10 pladser derinde i Folketingssalen. Vi kommer alle sammen udefra og har lavet andre ting, og har været meget sådan overrasket alle sammen over, wow, pludselig er vi kommet i Folketinget. Så det har været en fantastisk oplevelse. Det har været en lærerig oplevelse. Vi har også følt, at vi har haft en tilgang til tingene, som var anderledes end de etablerede partier, som har haft deres måde at gøre tingene på i mange år, og deres spil og deres måde at forhandle på. Og der har vi kommet ind, og jeg synes faktisk, vi har fået insisteret på, at det skulle gøres lidt på en ny måde, at vi skulle tale pænt til hinanden, vi skulle tale om bolden og ikke skyde efter manden og sådan nogle ting. Og det har jeg stået fast på, og det har været en god fornemmelse at arbejde på den der måde. Så et ungt parti har muligheden for at gøre tingene på en ny måde, og det synes jeg faktisk, vi har gjort. Og det har været en fantastisk rejse at være med på. Så spørger Torben, har I stadig politiske laboratorier, eller er jeres politik færdigudviklet nu? Det er vigtigt at vide, hvis Uffe går efter statsministerposten. Jamen det er det jo. Vores politiske laboratorier, det er der, hvor vi udvikler politik, og de har været med fra starten, og de bliver ved til den dag, Alternativet ikke eksisterer mere, i en eller anden form i hvert fald. Fordi verden udvikler sig, og derfor udvikler vores politik sig også. Der er ingen tvivl om, at vi vil blive ved med at forfine vores politik, udvikle nye forslag, twiste vores visioner i en ny retning, så det passer med den nye virkelighed og nye teknologier. Så politiske laboratorier, de er kommet for at blive. Det er jeg helt sikker på. Og det er lidt sjovt, fordi for nylig prøvede vi faktisk at tælle sammen, hvor meget vi har. Og vi har faktisk udviklet mere end 500 sider politik i Alternativet på de her 5 år, vi nu har eksisteret. Det er rigtig meget politik. Og der er rigtig mange, der går og tror, at vi ikke har politik, fordi det havde vi ikke, da partiet blev præsenteret. Men der er, som sagt, løbet rigtig meget vand i åen. Vi har 500 siders politik, og vi har virkelig mange forslag. På trods af det kan jeg også godt finde emner stadigvæk, hvor vi ikke er færdige, og hvor der stadig mangler at blive udviklet noget politik. Altså på mine områder for eksempel kan jeg nævne, at vores kemikaliepolitik, den er ikke færdigudviklet. Så der er behov for, at vi bliver skarpere på det, og at nogen gennemfører nogle flere politiske laboratorier og får udviklet nogle flere forslag. Så er der en sms her. Bliver du frustreret, når du ser Trump udtale sig om klimaet? Ja. Ej, det er altså helt vildt. Jeg kan næsten ikke holde ud og se et klip med Donald Trump, fordi han i den grad afviser helt almindelig viden, som det jo efterhånden er, om klimakrisen. Hans facon synes jeg også er svær, men især det, at han,
han fuldstændig afviser realiteter, afviser videnskabelige data. Og også det, den måde, han håndterer pressen på, det er skræmmende, hvis han kan komme ind og styre pressen, som man ser det i diktaturer. Og USA er virkelig på vej i en farlig retning, hvis han kan lukke munden på pressen på den måde, som vi har set nogle eksempler på. Så jeg er meget frustreret, som der står her, ja. Og jeg er også lidt jeg er bekymret over, at så mange mennesker kan vælge en leder, som i den grad benægter det, som vi andre opfatter som videnskabelig underbygget viden om klodens tilstand. Klimakrisen, den er reel, og den er menneskeskabt, og vi skal gøre alt, hvad vi overhovedet kan for at komme af med de fossile brændstoffer, kul, olie, gas, og over på vedvarende energi. Alle investeringer nu, de skal gå i den vej. Og når Trump han kæmper for, at kulindustrien eller den tunge bilindustri skal op på fode igen, som den var for 10-20 år siden, så er det en fuldstændig misforståelse af verdens tilstand lige nu. Så det er meget frustrerende, ja. Så har vi Brian her. Hvad er din mærkesager ud over miljø og klima? Ja, jeg er faktisk blevet finansordfører. Og det betyder, at jeg har også det område, og har haft det en måneds tid nu, som handler om finans i Danmark. Det, der er mit fokus omkring finans, det er jo så, I må næsten gætte det, det er det grønne, yes. Vi har i mange år fokuseret på vækst ret ensidigt, og en blind vækst, det vil sige, hvor man ikke forholder sig til, om noget vækst er bedre end noget andet vækst. Vi har også i mange år lænet os op af bruttonationalproduktet som næsten det eneste mål for, hvor godt det går i samfundet. Og det kan vi bare se nu, at den ensidige fokus har gjort, at vi har glemt kloden, vi har undervurderet betydningen af det, vi går og gør som mennesker for kloden og også for hinanden. Og derfor er nogle af mine mærkesager, det er ikke bare miljø og klima og natur, men det er også, hvordan får vi skruet et finansielt system sammen, sådan at vi tager hensyn til natur, miljø, mennesker, klima, på en langt stærkere måde end det, vi gør i dag. Så er der en sms her. Forstår du, hvorfor nogle mennesker mener, at I er lidt lalleglade i Alternativet? Altså, det har vi jo haft et image om fra starten. Og det har der været nogle grunde til. For eksempel var der mange, der syntes, det var morsomt, at her kom en parti, der bare havde et manifest, men ikke noget politik. Men hele ideen med det var jo, at jamen, det var borgerne, der skulle udvikle vores politik åbent og i fællesskab. Og det har været en fantastisk proces, som jeg var med i lige fra starten. Vi har også været rigtig gode til at holde nogle fester, og vi har nogle værdier, der handler om, at vi for eksempel skal være ydmyge. Og det er der nogen, der synes kan virke lidt fjollet. Men ydmyghed er faktisk noget, der gør, at man kan lytte, at man kan have respekt for det, andre kommer med, og arbejde på grundlag af det, man ser, andre har lavet. Vi har også humor med som en af vores værdier, og det gør jo, at vi har det sjovt. Hvorfor er det vigtigt at have det sjovt, når man er et politisk parti? Jamen det er det jo fordi, at det er der kreativiteten opstår. Og er der noget, vi har brug for i de her år, så er det en kreativitet. Så er det, at vi får opfundet og udviklet nye idéer til den verden, vi er ved at skabe. Så vi er et omstillingsparti, der gerne vil en markant anderledes verden. Og derfor kan nogle af vores idéer virke provokerende på nogen og overraskende på nogen, og nogen har lyst til at gøre grin med dem. Men det er faktisk meget seriøse idéer, vi har, og vi udvikler, og vi gør det med humor og med ydmyghed og med gennemsigtighed og med generøsitet og empati for mennesker. Og så har vi et stort mod
til at blive ved med at gøre det, selvom folk griner af vores kødforslag og andre forslag, jamen så tager vi debatten op igen, og vi bliver ved, fordi det er vigtigt, og det er nødvendigt. Så er der en sms. Mærsk har lige meldt ud, at de er CO2-neutrale i 2050. Er det ikke for langsomt? Jo, det vil jeg faktisk også sige. Mærsk har jo en helt særlig rolle i Danmark, fordi det er, så vidt jeg ved, verdens største containerskibskoncern. Og det vil sige, de aktiviteter, Mærsk har en kæmpe betydning i hele verden. Så det er også et stort skib, de skal flytte. Altså det er jo en kæmpe koncern med en meget stor økonomisk aktivitet, som skal ændres til noget, der har en markant lavere klimabelastning. Og hvis de kan blive CO2-neutrale, så vil det virkelig have en stor betydning for hele verden, for klimaet i hele verden. Så man skal også have respekt for, at der skal store investeringer til, at det er en kæmpe opgave, de har. Men vi mener jo, at det skal ske allersenest 2050 for hele verden. Altså, vi mener jo, at vi snakker 2035, 2040, for det Danmark står for, fordi vi er et af de rigeste lande i verden, et af de lande, som har muligheden og overskuddet til at skabe de nye løsninger og forandringer. Derfor bør vi gå foran og vise vejen, og der kunne jeg godt tænke mig at have Mærsk med. Så lad os høre, om ikke de kunne gøre det i 2040. Det ville være passende. Så spørger Sune her. Sympatisk, at I mener, at man kan købe aflad for sine CO2-udslip. Men kan man virkelig gøre det op på den måde? Ja, jeg skal prøve at forklare det med et eksempel. Der er nemlig sådan et lidt pudsigt begreb, der hedder additionalitet. Hvis jeg nu har lyst til at kompensere noget af den forurening med CO2, som jeg har givet anledning til, så kunne jeg sige, at jeg vil godt købe noget af den her vindmøllestrøm, som kommer ud fra havvindmølleparken herude. Det dur bare ikke, fordi den havvindmøllepark, den er sat op, den er i gang med at producere strøm. Den gør ikke en forskel, hvis jeg køber noget af den, fordi det bliver sendt ind på elmarkedet alligevel. Så det, man skal gøre, det er, at man skal investere i noget ekstra vedvarende energi. Man skal altså kaste nogle ekstra penge efter nogle nye vindmøller, som ikke var blevet sat op, hvis ikke det var for mig og alle de andre, der har lyst til at kompensere. Og det kan være lidt svært at afgøre, hvornår noget er nyt, og hvornår det ville have sket alligevel. Men det er faktisk det, man forsøger, når man laver sådan nogle CO2-kompensationsordninger. Det er, at man siger, jamen så skal man betale en ekstra pris, der ryger ind i en fond, for eksempel, som så investerer i flere vindmøller, end det, der oprindeligt var planen. Så spørger Bolette her, hvorfor forholder alternativet sig ikke til vejrmanipulation og det, der bliver sprøjtet ud af fly? Ja, jeg får ofte nogle henvendelser omkring det, man kalder chemtrails, som det her er. Og det er, fordi nogen mener, at de hvide striber, vi ser op på himlen nogle gange, når der har været fly, det er kemikalier, der bliver sprøjtet ud i hovedet på os. Jeg tror ikke en meter på det der. Der er ikke nogen beviser for, at der skulle foregå den der slags aktiviteter. Der er ingen, der har præsenteret mig i hvert fald for noget, der ligner beviser for, at det sker. Men man kan godt undre sig over de striber deroppe, som er noget vanddamp, der hænger i luften. Men jeg vil ikke være bekymret for det. Jeg tror simpelthen ikke på, at det er et reelt problem. Ja, men tak for alle jeres spørgsmål. Det har været en fornøjelse, og vi er kommet ret vidt omkring, synes jeg. Vi har snakket om alle de ting, der interesserer mig. Vi har snakket om landbrug og økologi, og vi har snakket om klima og miljø. Og jeg har også fået lov at vende nogle af de ting, der handler om at gå ind i politik og være en del af Alternativet, et nyt parti i dansk politik. Men vi har også lige holdt 5 års fødselsdag, så nye er vi ikke mere. Og jeg glæder mig til valget.
Jeg håber, at du går ud og stemmer og deltager så meget som muligt i demokratiet. Kom til nogle debatter. Kom og vær med, fordi det er her, vi udvikler det Danmark, vi alle sammen skal leve i de næste mange, mange år.